Hey. Fuck, jeg kan ikke snakke færdig. Salam alaikum. Marhaban. والله انك محترم. La. Så det er det Mansaf. Jeg sværger, de der børn, der er virkelig obsessed med miljøview. Nice. I dag er vi tilbage i Downtown Amman, som var i sidste video, og nu skal jeg prøve noget dessert. Jeg skal prøve noget, der hedder kunafa. Det mest populære, det er faktisk skulle gerne være lige i nærheden herovre. Jeg har i hvert fald set det overalt igen på min TikTok-feed og Instagram Reels. Sydland, det skulle gerne være den verdens bedste kunafa, der bliver lavet, eller i hvert fald landets bedste. Så nu må vi se, om det passer. Så lad mig lige bestille noget. Jeg skal lige prøve noget kunafa. Nu har jeg endelig fået en kunafa, det tog virkelig ikke lang tid. Det var sgu overraskende meget hurtigt, så nu skal jeg i hvert fald bare prøve det. Og jeg er fandme meget spændt, fordi jeg har aldrig prøvet kunafa før. Og nu har jeg lige fundet mig sådan et sted. Jeg håber virkelig ikke, at min kamera den falder væk fra mig eller noget. Okay, nu har jeg i hvert fald fundet mig nogenlunde et bedre sted at sidde. Hvis I ikke ved, hvad kunafa er. Kunafa, det er en traditionel arabisk dessert, hvor det er en slags ostdessert. Ligesom en cheesecake. Det er bare deres eget version af cheesecake. Og det skulle gerne være oprindelse fra Palæstina, et palæstinensisk dessertret, hvis jeg husker korrekt. Men jeg har aldrig prøvet det før, men nu er jeg spændt på at prøve det, så ja. Wow, okay. Det smager faktisk fucking godt endnu. Og jeg gav under 1 dinar for det. Jeg ved godt, jeg sagde, at Jordan var virkelig dyrt. Du kan alligevel finde mange alternativer, sådan billige alternativer her i landet. Overraskende nok, så... Men jeg tænker, at jeg finder mig et lidt andet sted. Spiser den færdig, inden jeg begynder at blive fuldstændig brændt af solen. Jeg kan godt mærke, at min krop har fandme ikke godt af alt den sol der. Hey, here we go. Hey. Good boy, no. اول مره تيجي على الاردن واحد فلافل يا ايوه يا فري Bye. Så mens jeg spisede min kunafa, så kom der lige nogle drenge og spurgte, hvad min YouTube-kanal var. Ja, mens jeg lige spiste det her. Og jeg er til Sydland. En af dem var også YouTuber og har 100.000 subscribers. Det er sådan fucking sindssygt. Altså ham, der spurgte, om jeg var YouTuber. Jeg kan lige vise her. Han har 113.000 subscribers. Fandme sindssygt, mand. Holy shit. Og så jeg er basically lige stumbled across en kendt dreng i Jordan, Amman. Hvor sindssygt er det lige. Altså jeg kender ikke drengen overhovedet ikke, men ser ud til, at han spiller fodbold, og han har i hvert fald 100.000 subscribers, så det er fandme meget mere, end hvad jeg nogensinde ville kunne få i mit liv, tænker jeg da. Jeg er kun på fucking 170, altså hvad fanden er det for noget? Sådan en lille dreng der på, jeg tror 12 eller sådan noget, har mere end min børneopsparing. Det var fandme cute. Han subscribede til min kanal, så kæmpe shout-out til ham. Nu skal jeg lige spise den her færdig. Hvis du tager til Amman, så kunafa, det er i hvert fald helt klart noget, der skal være på din bucket liste. Prøv. Især her i Downtown, det er nok det allerbedste, man kan få. Min plan er, at jeg vil gerne tage til en skatepark i dag, som ligger også tæt på min hotel. Den hedder Seven Hills Skatepark. Som jeg har set på Google-billederne, er det ikke det mest perfekte eller det bedste, men det er ikke fordi, at jeg ligefrem forventer det bedste ligefrem, når jeg er i Mellemøsten, i Amman eller Jordan. Eller faktisk bare generelt egentlig. Jeg var egentlig ret overrasket, der er en skatepark generelt her i Jordan, men det tænker jeg i hvert fald, at jeg gør senere på dagen, når solen letter sig lidt mere, fordi det bliver alt for varmt. En anden ting, jeg håber virkelig også, at jeg kan få snakket lidt mere med de lokale folk, men nu vandrer jeg bare lidt rundt, og hold op, der er folk der. Nu går jeg bare rundt lige nu. Lige til min hotel, der er der en anden butik, eller dessertbutik, de laver baklava og noget lignende. Altså nu har jeg smagt kunafa, som skulle gerne være mega godt nede downtown. Og nu er jeg på vej over til på vej lidt mod min hotel, hvor det er lidt ude fra downtown. Og der er nogle baklava-butikker. Det er også begyndt at blive rigtig varmt. Faktisk utroligt nok, altså jeg er i en oktober måned, starten af oktober her i Jordan. Og alligevel er det egentlig sådan virkelig varmt. Faktisk overraskende nok. Det er ikke så slemt igen, for jeg kan huske, at jeg var i en sommermåned i Iran og Tyrkiet. Utrolig fucking varmt. Det var... Man kunne næsten ikke engang være udenfor, uden man skulle blive bagt ihjel, altså lige før. Men jo, lad os gå over til den baklava-butik, så over lige snatch noget baklava der, og så prøve nogle af andre desserter. Faktisk tror jeg har allerede fundet en sted, der laver noget baklava, eller i hvert fald nogle andre desserter. Nu hvor jeg alligevel er her, så kan jeg lige så godt prøve den. Ja, why not? Salam alaikum. English? A little? Okay. Can I have some one of... pistachio. Pistachio baklava.
Kunafa, I just had actually. Then I will take some of this and maybe one of this and this one here. Yeah? One? Oh yeah, one. Yeah, I think one. Yeah. One in Yeah, one this. Yeah. Then I make one this. Yeah. One this and one this. Yes, exactly. خلاص. Ja. Shukran jazilan. Går lige hurtigt, betaler lige. Okay. شكرا جزيلا. هي أصابع فستاشيو. هي بقلاوة فستاشيو. هي بقلاوة فستاشيو مثلثة. شكرا جزيلا أخي. Hvis jeg kunne forstå det korrekt, så var det aishu, det her, og så en form af nogle baklava. Ja, hvis jeg forstod det korrekt. Jeg ved godt, at min arabisk det er virkelig trash. Ja, min kommunikationsskills, der skal i hvert fald arbejdes en del på det. Især nu, hvor jeg skal til Libanon. Fordi der er en del folk her i Jordan, der er ikke særlig gode til, ja, med al respekt, ikke særlig gode til engelsk. Ja, men igen, altså det skal man heller ikke forvente, når man er i en anden fremmedsland jo. Så det er jo klart nok jo. Lad os nu prøve det her. Den er pistachio baklava. Okay. Lidt banger alligevel. Virkelig godt. Ja, det kan jeg virkelig noget her. Så nu skal jeg prøve det her, det hedder... Jeg tror, han sagde, det hedder aishu. Men så hvad man lægger du? Det ligner sådan en fuglerede faktisk, nok godt lege. Så du ungerne her i, og så der er så fuglereden, det her. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der tripper, eller bare mega dumt, men ja, whatever. Lad os prøve det. Og det var også virkelig godt. Okay. Det er sådan virkelig sådan tyndt og crunchy. Og samtidig med de nødder, der i midten, det gør det virkelig banger. Så har vi 2 tilbage, så vi nåede halvvejs. Det ligner også noget af en baklava, eller lignende. Jeg er ikke sikker, men lad mig lige prøve alligevel. Jeg tror ikke, det er baklava. Alligevel, det smager virkelig godt faktisk. Wow. Sådan sidste her. Jeg tykker lige færdigt hurtigt. Nu vender jeg lige tilbage her. Det sted, der kan virkelig noget. Hold da op. Ja, nu skal jeg lige finde mine spritservietter. Mine fingre bliver helt snasket det her. Min mor gav mig spritservietter, så kæmpe shout-out til hende for at give mig spritservietter. Uden det, så kan jeg i hvert fald ikke gøre mine hænder rene jo. Så er jeg i hvert fald blevet færdig med de her baklava. Jeg tænker i hvert fald, at jeg går videre. Jeg er også begyndt at blive tørstig, så jeg er heller ikke langt fra min hotel igen. Og så gav jeg også ham der ejeren der lige nogle drikkepenge som god service. Jeg var sgu meget flink, selvom der var en del kommunikationsbarrierer, så stadigvæk. Man kan, det var, omgivelsen der tæller jo. Lad os lige head tilbage til hotellet, og så kan jeg lige få drukket noget vand. Let's go. Jeg er lige i gang med at købe herover. This is the best shopkeeper. Mumtaz, ja. Det er ham, jeg har købt på det meste, i hvert fald herover lige sådan da jeg ankom til Amman. Nu skal jeg lige have noget at drikke og spise, inden jeg tager afsted til skateparken. Så er jeg endelig ude igen, og jeg prøver bare lige at finde vejen derover lige indtil videre, så jeg kommer ikke lige til at filme så meget af ruten, fordi jeg skal også trække med løbehjul og finde rundt i maps. Men jeg kommer lige til at filme igen, når jeg har fundet skateparken selvfølgelig. Ja, så er jeg faktisk endelig ankommet. Jeg kan nærmest se en lige om bag de der træer derovre, der er skateparken. Så jeg er allerede blevet velkommen, faktisk virkelig nice herover, selvom der er ikke rigtig nogen mennesker, men jeg mødte den her virkelig nice fyr. Hello. Hi, how are you? Yeah, I'm good. Thank you very much. Yeah, how about you? Yeah. Very good. So my name is Mahmoud. Yeah, Mahmoud. I was born and raised in Amman. Oh, okay. Yeah. I am 30 years old actually. Oh, okay. Oh shit, nice. Okay, yeah. And I just got introduced to skating 2 years ago, and I've been skating for 2 Mashallah, years. that's great. Where are you? Like originally Jordanian? Yes. Oh, okay. I'm Nice. Jordanian. Okay. I was born and raised in Amman. Nice. Okay. I work as a tour guide. Oh, you work as a tour guide? Oh, okay. Nice. As a tour guide. Yeah. In tourism, and in my free time, I just like to come here. Nice. Okay. I have nice. a surf skate. Yeah, is that your like? Yeah. Oh, okay. This is my surf skate, and I like to do this Okay. type of skating. That's pretty insane. Yeah. Okay. Nice. Yeah, because
Mostly, the people I met in Jordan are like, I think I only met like 2, like ethnic Originally Jordanian. Yeah, because most of them are Syrians and Palestinians, from my understanding. Yeah. Okay, I think it's like my second time I actually meet it. Yeah, sorry. My mother is Egyptian. Oh, okay, but okay. My father okay. is Jordanian. Ah, okay, wow, okay. So that's a mix. You're a mix, right? okay, okay, nice. That's great, okay. Yeah, okay, nice. Wow, okay, det shit. Ja, det er fandme nice det her. Ej, nu skal jeg lige få shred lidt. Jeg begynder at blive ret tørstig, så jeg skal lige drikke noget vand. Jeg tager lige en warm-up, og så tænker vi går i gang derefter. Så efter lige snakket med den meget flinke mand Mahmoud, så ja, kører jeg lidt på det her. Jeg må ærligt sige, at deres skatepark, det er meget sketchy. Ja, men det fungerer. Altså, de har faktisk de har nogle metal coping eller ledges, og de er faktisk egentlig godt waxet. Altså, den i Sønderborg, den er også nybygget for 3 år siden. Og den her, det er fra... Jeg mener, hvis jeg kiggede rigtigt af hjemmesiden, sagde det var lavet i 2014, og så har det ikke rigtig ændret sig siden. Jeg har lavet lidt maling og sådan noget, men det er fordi det her, det er åbenbart fundet af en privat gruppe, en privat organisation til Sydlandene. Det er en privat organisation samlet, og hvor de samler omkring, jeg mener, hvis noget med $20,000 for at kunne lave det her, hvor det var frivilligt at hjælpe med at bygge det her, hvilket er mega fedt faktisk. Og ja, også nok. Det grinder som skal, så nu skal jeg lige se om, hvis jeg kan bruge det her. Fordi det er i hvert fald noget anderledes for et Sønderborg, men nu skal jeg lige bare improvisere jo. Indtil jeg lige øver mig på den her mini-ramp her, synes den er virkelig fucking sketchy. Det er mega glat. Det er sindssygt. Men nu der var lige en dreng, der spurgte, om man måtte prøve med løbehjul. Så jeg sagde bare, ja, why not? Så det fik han lov til, så han er lige derovre og lige prøve med løbehjul. Jeg kan også lige holde en pause i den her varme her, så ja. Ja. Jeg skal i hvert fald have nogle clips der. Jeg kan ikke bare forlade skateparken uden at få noget der. Mumtaz. Han har fandme bedre skæld til mig. Oh shit. You good? Okay? Okay. Oh shit. Så fandme nøjere nu. لا مش انا سيك انت اكتب بلاي وانا تش. Okay. Ja, efter en forsøg på den her fingerwhip ned ad den her bank der, så jeg sværger, at de der børn der, de er virkelig obsessed med løbehjul. Jeg ved ikke, de har det i hvert fald sjovt der, kan jeg se. Jeg tror sidst jeg kørte på løbehjul, det var, det er næsten en måned siden. Jeg har specifikt ladet være med at køre på løbehjul, så jeg kunne, så jeg kom til skade lige inden jeg tog til Jordan og Lebanon, som jeg nu skal jo. Jeg sværger hver eneste gang, når man er i en ny park, man føler som en nybegynder. Jeg skal bare lige komme lige i gang. Jeg har stadig god tid. Klokken er i hvert fald snart være 17. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad jeg lige skal lave. Jeg tænker ikke, jeg skal ikke have det vildeste. Jeg skal bare lige have noget, der bare nogle fillers, hvis man sige på den måde. Guys, jeg tror, jeg har fucket min hofte op. Min hofte gør fucking ondt lige nu. Jeg tror, jeg har landet forkert eller andet. Lige nu så kæmper de der børn om, hvis tur det er på min løbehjul. Jeg prøver virkelig at få ham til at lade de andre, drenge, til at få lov til at køre med løbehjul, men han gider virkelig ikke. Ja. Nu er spørgsmålet, om jeg overhovedet kommer til at få nogle clips, når de hele tiden har mit løbehjul. Jeg tror, der er 3 af dem, der vil prøve mit løbehjul nu her. Ja, jeg må lige se, hvordan det ender ud i det her. Mens jeg lige venter på, at de andre drenge er færdige med mit løbehjul, så filmer jeg lige nogle clips fra Mahmoud her. Så ja, let's go. Det er fucking svært at få clips herover, især når børn spiller bold midt ude på banen og hele tiden jagter efter mit løbehjul konstant. Eller i hvert fald tager dem, så fuck man, jeg tvivler virkelig på, om jeg overhovedet får noget her i aften. Det bliver i hvert fald et meget godt spørgsmål.
Ja, jeg fik et mindst et klip. Det er i hvert fald bedre end intet. Jeg skulle i hvert fald lige have lidt flere, og nu har den drengen taget mit løbehjul igen. Hold da kæft, men ja. Fuck, men jeg sværger, du kan ikke efterlade din løbehjul, uden at det bliver fucking taget hele tiden. Fuck. Ja, nu skal jeg bare lige hapsen igen. فما بيقدروش يعطوك مثلا الشيك مال السكيت تاعك ما بقدر لاني قاعد بتدرب. Ja, de alle sammen spørger helt sådan efter, om de må prøve mit løbehjul. Men så heldigvis har jeg Mr. Mahmoud, der hjælper mig herover, så... فهو جاي يتدرب. لا ما هو ما يحتاج. لا ما Shukran jazilan. Ja, jeg mangler bare lige 2 clips mere. Det er i hvert fald målet for nu. Så må jeg lige se, hvad resten af tiden bringer på. Play with the other skate because they never owned the skate. The community basically told them to ask gently. Oh, okay. Yeah, I see. But the other guy, for instance, he was too much. Yeah, okay, I see. Thanks, man. I really appreciate it. Thank you so much. Yeah, I'm gonna relax a little bit. Just thank you, man. Så ja, det var clips fra skateparken. Jeg fik jo svært ikke lige så meget som forventet. Virkelig sketchy skatepark svæver, men ja, plus det er virkelig svært at, hvad kan man sige, mange af de her børn her, hvis jeg forlod med løbehjul bare i 1 sekund, de kommer og nakker den allerede, og det er så svært at få dem tilbage. Så heldigvis havde jeg lige min bro her, Mahmoud, der hjalp mig med det. Ja, det er også ved at blive sent nu her, det er ved at blive mørkt. Og Seven Hills Skatepark er, som jeg ved ikke om I hørte det, men Mahmoud så fortalte mig, at det er lavet primært for flygtninge, især fra Sudan, hvilket er sådan sindssygt. Altså det har jeg virkelig ikke forventet. De har nogle skate lessons herover, og så mange af de her, der kommer til skate lessons, det er faktisk flygtninge fra Sudan. Jeg kan også forestille mig nogen fra Syrien og Palæstina. Og mange af de her børn her, som jeg har egentlig snakket med, de er fra Palæstina af. Så nu vil klokken blive ret mange. Jeg ved ikke, om jeg kan nå at spise mansaf. Jeg ved, der er en, der er åben til klokken 1. Er åben til klokken 1 om midnat. Og nu har de siddet ved. Nu har de mit løbehjul igen. Virkelig interessant oplevelse. Hold op, det må jeg nok sige. Selvom de her børn, de nok nakker mit løbehjul hele tiden. Ja, det er fordi Mahmoud fortalte mig også, at de her børn, de er meget vant til, at de deler deres redskab, de deler deres skateboard, de deler deres, hvad end de har, rulleskøjter. Faktisk, der var en her tidligere, 2 brødre her tidligere, de havde kun et par rulleskøjter. Så hver af dem, de havde kun én rulleskøjt på hver fod. Altså, så de havde ikke begge to begge fødder var ikke rulleskøjter på. Det var kun deres ene ben, der havde det, og hvilket var sindssygt. Så det er virkelig bare sharing is caring på sådan next level. Så de er vant til at dele med deres skateboard og rulleskøjter, I guess. Ja, også fordi primært, fordi de har aldrig rigtig... Der kommer ikke rigtig nogen løbeskører her, kunne jeg forestille mig. Ja, det er også lidt, må jeg sige, altså det er også lidt trist, må jeg gerne indrømme. Ja, størstedelen af dem, det er så flygtninge, der kommer her, som ikke rigtig har noget, som ikke har så meget, som jeg har, for eksempel. Så det giver virkelig en god, kan man sige, eye-opener for det. Så igen, det er en fantastisk oplevelse, det var det. Ja, måske kan det være, at jeg kommer på en anden tidspunkt igen herover. Jeg er ikke lige sikker, så jo. Men det bliver i hvert fald alt for Seven Hills Skatepark, så må jeg hellere komme ud og få spist noget mansaf, hvis jeg nu kan nå det. Ahmed var så mega nice og køre mig tilbage til hotellet sammen med hans nevøer herovre. Så det er virkelig nice af ham, så slæver for at køre hele vejen hjem til hotellet. Så thank you so much, man. I really appreciate it. Wow, it's heavy. Yeah, it's really heavy. Yeah. I think it's like 5 kilo. Yeah. How do you travel? I have a scooter bag. Okay. Yeah, a backpack scooter bag. Yeah. Så nu kører Mahmoud mig hjem. Virkelig nice, at man har lyst til at køre mig hjem i det her travle weekend. Det er en fredag aften lige nu, så det er virkelig travlt. Og jeg bor jo i downtown inde i centrum, så der hvor der plejer at være, ja, hvor folk kommer der for det meste. Nu er vi i gang med at køre her, og forhåbentlig vi kan nå igennem det her vilde trafik.
downtown is very, oh my god. Yeah, I don't know if I'm gonna catch some mansaf if I can. You can. There are so many restaurants that offer. Yeah. There's this restaurant. There is Zajal. Oh yeah. Park here. Yeah. Yeah, they're really good. Okay, yeah. I was looking. There was like one called Jamid Khanum. Jamid Khanum. Yeah. Is that good? It's good as well. Okay. Jabri is really good as well. Jabri is here near this. Okay. It's very authentic Jabri. Yeah. Right. It's usually not as hectic as today. Oh my god. Skate park. Oh yeah. Okay. Yeah. Usually it's more quiet. You're able to train more. Yeah. I can imagine skeuring is not very. Oh my god. Yeah. Skeuring's not. Fuck, jeg kan ikke snakke færdig. I could imagine, skeuring's not very common. I'm also a tourist, so yeah. Alhamdulillah, it was very nice. It was awesome. Yeah, and you were a part of the fun too. Kæmpe shoutout til Mahmoud for at hjælpe mig med at komme mig hjem, og så jeg ikke behøver at struggle vejen hjemad igen til mit hotel. Han kunne desværre ikke lige køre mig hele vejen tilbage, fordi han havde lidt travlt, og plus det er meget svært at køre gennem downtown Amman. Han sagde i hvert fald, at her til venstre skulle det gerne være nemmere for mig at komme hjemad. Forhåbentlig jeg ikke bliver kørt ned eller noget som helst, men ja. Så er jeg endelig tilbage i hotellet, lige slappet lidt af, og så tænker jeg går ud og prøver noget mansaf. Og ja, jeg fandt en restaurant, min receptionist. Jeg snakkede lige med ham lige inden. Han sagde, at der var en, der hedder Al-Quds, eller Jerusalem restaurant, hedder den vist på engelsk. Goddammit, der er nogen, der hører i hvert fald meget høj musik, der kan man høre. Så er vi tilbage igen. Lad os se, om jeg kan krydse vejen på nogle måder igen og igen, uden at dø. Så ja. Ja, så den her restaurant der, som min receptionist han anbefaler mig. De har ikke rigtig nogen officielle tidspunkter med deres åbningstider. Lad os håbe, at de i hvert fald er åbne, indtil jeg kommer. Salam alaikum. Marhaban. والله انك محترم. لا. عربي ها؟ عربيك؟ شوي. طب عزني بهاي. ها؟ عزني فيها. يا؟ اوكي. شكرا جزيلا. مع السلامة. شكرا جزيلا. ها؟ لا. يا. كيف؟ لا. شكرا جزيلا. مع السلامة. عايزة مرة يا. مع السلامة. لا. Fuck, man, skør folk. Ja, fuck. Fandme pressemand herinde. Så jeg har endelig fundet vej her, så ja, nu skal jeg bare bestille nogle mansaf. Så jeg har lige allerede fået et bord. Ja, den flinke mand, han sagde bare, at jeg kunne vælge hvad som helst bord, jeg havde lyst til at sidde på. Så jeg har lige siddet ved hjørnet, så jeg ikke lige forstyrrer andre folk. Så nu vender jeg bare på min mansaf. Jeg tror ikke rigtig helt, jeg har forklaret, hvad mansaf er. Jeg skal være helt ærlig, jeg ved faktisk ikke engang selv, hvad det er. Jeg har kun set på nogle billeder, hvad det er. Men hvad jeg kan forstå, så er det noget ris og noget, jeg tror, hvis noget nødder. Og så noget kød ovenover. Det skulle gerne være Jordans traditionelle ret. Det vil være lidt en skam, hvis jeg forlader Jordan uden at prøve deres traditionelle ret. Det vil i hvert fald ikke give rigtig meget mening. Men nu er jeg her, så vender jeg bare på min mad. Forhåbentlig skal nok blive godt. Jeg er faktisk også ved at dø af sult lige nu. Det er ret meget. Jo guys, så har jeg lige fået mit mad. Hold op, det er virkelig en kæmpe portion. Sådan der. Så det er det mansaf. Det er jo så noget ris. Normalt så er det, som jeg kan forstå, normalt med mansaf, så er det normalt med lammekød. Men jeg har tænkt mig at bestille med kylling. Bare for at være lidt mere speciel, I guess. Det kan godt være, at det er bedst med lammekød. Det er nok den originale, men ved du hvad? Jeg prøver det bare anyways med kylling, og det ser faktisk virkelig lækker ud. Det smager virkelig godt. Og så får du også lidt dip med. Jeg ved ikke, hvad det er. Det ligner noget yoghurt-sauce eller noget stil, men jeg har set nogle videoer, hvor de putter sådan her i. Det skulle gerne være mening. Ja, okay. Det er sådan noget yoghurt-dip eller dip. Meget surt, men det er okay i hvert fald. 2 poser med 3 skiver i hver, så i alt 6 stykker brød. Jeg ved virkelig ikke, om jeg kommer til at kunne spise det hele, men ved du hvad, det skal jeg i hvert fald ikke lige tænke over for meget. Nu skal jeg bare lige nyde min mad. Nyde det her mansaf. Det her, det er virkelig lækkert, oh my god.
Det er lidt sjovt, jeg har ikke prøvet shawarma endnu faktisk. Så man kan forstå, at shawarma det kommer ikke oprindeligt fra Jordan, men fordi Jordan er en del af, Levanten, undskyld. En del af Levanten, det er jo så Jordan, Libanon, Palæstina og Syrien. Og ja, så falafel det kommer fra det område, som man kalder for Levanten, men nu er det så splittet op i 4 lande selvfølgelig. Så man kan forstå, at det kommer i hvert fald derfra. Alligevel, jeg skal i hvert fald prøve deres shawarma. Ting jeg gør for dagen efter, så skal nok alt blive godt jo. Så blev jeg endelig færdig med Mansaf med maden. Overraskende nok, jeg gav kun 6 dinar for det hele. Det var virkelig sindssygt billigt i forhold til alt det, hvad jeg fik. Hello. Salam alaikum. Nice to meet you. Thank you very much, you too. Welcome to Jordan. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. I appreciate it. I'm Mohammed. Mohammed. If you need anything, is here, please. Thank you. Thank you so much. Shukran Cecilia. Shukran Cecilia. Nice to meet you, Mohammed. Very nice to meet you. Det var hold op. Ja, okay. Nu skal jeg bare lige finde vejen hjemad igen i det her mega travle gågade eller strøg. Amarans version af strøget. Ja, nu er jeg lidt far ved. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg skal gå lige nu. Så meget proppet mennesker lige nu. Welcome to Jordan. Hey, what up? Jeg tror, når du har kamera her lige nu, så al opmærksomhed bliver bare tiltrukket på dig. Det er lidt sjovt, men det kan også have sine ulemper nogle gange, når du har kamera, og når du snakker, og når du snakker til kameraet. Især når der er så meget larm, men så nogle gange, så kan folk godt kigge lidt skævt, eller hvilket det gør mig ikke rigtig noget. Ja, whatever. Det er, hvad det lærer. Vidste også godt selv, at det vil ske, når jeg filmer ude i offentligheden, især i en fremme land, og jeg snakker også en fremme sprog lige nu. Men det er, hvad det er jo. Så. ها؟ صورني. Yeah. فيلمينج. طلعني في الفيديو. لا العربية. إذا نحط الكاميرا علي. Action 5 DJI. في صوت. ها؟ في صوت. صوت؟ Yeah. Good. Yeah. Salam alaikum. Ja, hold op. Ja, som jeg i hvert fald nævnte, så er allerede kommet der et eksempel på det. Jeg skal bare lige finde vej hjem igen, hvis jeg kan finde ud af det. Men jo, så nu hætter jeg tilbage i hotellet. Så går jeg bare imens her i Amman Downtown og nyder lidt udsigten. Jo, det var fandme noget af en dag også at lige prøve skateparken. Det kan virkelig noget. Men jeg vender tilbage i morgen, og min plan det er at besøge en shoppingcenter, noget der hedder Abdali Mall. Og det ligger omkring, jeg tror, 2 kilometer væk fra min hotel, plus minus. Så lad mig lige vende tilbage til hotellet, så tænker jeg bare, at vi gør det. Så jeg afslutter i hvert fald lige videoen i hotellet. Så ja. Det bliver i hvert fald slutningen på den her video, og det var i hvert fald virkelig en interessant dag, not gonna lie. Det kan lige være noget, i hvert fald noget der, eller lave noget. Igen, tusind tak til Mahmoud. Mahmoud, if you are watching this, then thank you so much for your effort and for driving me home. It means a lot to me. Det var, så jeg afslutter så desværre videoen for den her gang. Næste video, der besøger jeg så en kæmpe boulevard og en shoppingcenter. Det er vist Ammans allerstørste shoppingcenter, som hedder Abdali Mall. Den kommer jeg til at besøge, så det var det hele, og så vil jeg bare sige tusind tak for at I så med den her video, og forhåbentlig på gensyn, så vender jeg så tilbage med en ny video. Vi ses snart derude.